Jeg hedder Lasse Oschelik, og jeg er tidligere officer i Hæren, og læser nu på Meusel på kandidat på sidste semester. Det hele startede med, at da jeg begyndte at søge nogle stillinger uden for forsvaret, så rådte jeg ind i det problem, at man skulle have en relevant master, uanset hvor jeg søgte hen. Og så ledte jeg efter en relevant master og fandt nogle få i Danmark, som beskæftigede sig med det, jeg egentlig gerne ville beskæftige mig med, nemlig internationale relationer og specielt udviklingsarbejde og militærsikkerhed. Og der fandt jeg så ud af, at den eneste, som rent faktisk kunne tog, hvad jeg havde i bagagen som akademisk baggrund, det var SDU's Meusel, og jeg søgte ind på den og kom ind på den. Det, der har været sådan fagligt rigtig interessant for mig på Morsen, det har været, at jeg kunne tage mange af mine praktiske erfaringer fra forsvaret og bringe ind i kontekst med det akademiske og virkelighedsgøre, hvis man kan sige det sådan, den akademiske snak og sige, jamen nu, når nu vi snakker om den her form for konflikt eller hvad med den her trussel osv., så siger jamen det her, det udmønter sig rent faktisk på den her måde nede på jorden. Specielt faget som krigens love, der har jeg jo kunne sige, jamen det kan godt være, at lovene siger det her, men hvordan sørger vi for, at soldaterne rent faktisk udfører det i praksis? Og der har jeg for eksempel haft som hvad hedder det, sikkerhedsofficer for danskere i en lille lejr i Kabul. Der har jeg jo siddet med sådan nogle tanker og sagt, jamen, hvad er det egentlig, vi skal gøre i tilfælde af sådan og sådan, og hvad er det for nogle regler, vi skal overholde? Og så få det akademiske overbygning nu her senere, har været rigtig interessant for at se, hvad er det for nogle mangeårige tanker, der ligger bag ved de ting, som vi rent faktisk udfører derude. Så det har givet en enorm interessant vekselvirkning mellem akademisk og praktisk. I efteråret 2020, der indgav mit essay til essaykonkurrencen om Danmarks prioriteter, eller kongerigets prioriteter i Arktis på 2021 og 10 år frem. Og det valgte jeg så som repræsentant for Danmark, og der var en anden vinder fra Grønland. Og det gav os så en mulighed for at tale med udenrigsministeren, og så senere også at få udgivet nogle skrivelser i Politikken, som kommer senere. Det var en kærkommen chance for ligesom at skrive sit eget og udgive sit eget inden for det felt, jeg synes er virkelig interessant, men i et andet regi end studiet. Der er jo helt klart en akademisk kæmpestor udvikling, specielt for sådan en som mig, hvis akademiske baggrund er noget haltende. Og det betyder, at sådan noget som hvad hedder det, videnskabsteori og så videre, det har vi ikke rigtig rørt ved. Selvfølgelig har vi lidt, men alt det har jeg jo måttet fange på bagkant. Så på den måde har jeg meget større forståelse for det akademiske nu. Det har også givet mig en helt anden tilgang til, hvordan jeg søger kilder. Jeg ved for eksempel, hvor jeg nu skal finde nogle rigtig gode kilder, og hvordan jeg skal bruge dem. Hvor før, så har det nok været lidt løsere baseret og lidt mindre kritisk på, hvad er det egentlig for nogle kilder, jeg tager for gode varer. Og så giver det et netværk af andre møgselsstuderende, som jeg har fået sammen med, både fra min egen årgang, men også tidligere årgang, og nye årgang også nu, hvor vi sådan snakker sammen og deler erfaringer, specielt inden for officerskorpset også, er der stor interesse for det. Jeg tror, hvis man har et praktisk baggrund som mig, så skal man være, lad mig sige, hvis man har en militær baggrund som mig, så skal man være omstillingsparat i forhold til det civile system, og sige, at tingene foregår på en anden måde, og så skal man finde nogle ligesindede, man kan have studiegrupper med, fordi så går tingene faktisk rigtig, rigtig godt, og så er der fart på, og så lærer man rigtig meget, rigtig hurtigt. Og så skal man ikke være bleg for at bringe sine praktiske erfaringer i spil, og byde ind og sige, jamen sådan her har jeg prøvet, og sådan her har jeg set det ske, fordi det giver rigtig meget både for ens egen refleksion, men det giver også rigtig meget til ens studiekammerater og til lærerne også, at man kan konkretisere mange af de akademiske ting. Så det har været en stor styrke for mig at kunne gøre de praktiske erfaringer i spil. Fleksibilitet og åbenhed for lærerstaben har virkelig gjort mit møjsel for rigtig godt, og det får man kun, hvis man er opsøgende, så det er også en anbefaling. Opsøg, opsøg, opsøg.